Det her er en historie, som for en gang skulle ikke handle om Nick og Jay, men som handler om en pige, vi har mødt. Hun fortalte os sin historie. Hun var 10 år gammel, da hun skiftede skole igen. Tredje gang på 2 år, det var rutinen for hende. Og hun vidste udmærket godt, hvad der ventede hende, da hun tog hjemmefra. Det samme show, det samme had, de samme kommentarer. Hun var klassens tykke pige, skolen var et helvede. Hun legede altid kun de samme lege, og havde altid kun sig selv med. Lidt efter lidt medvind, men valgte hurtigt at give op. Hun lærte at hade sig selv, sit ansigt og sin krop. Løg sig syg for skole, frygtede timerne, pirkede fra dem. Hun var bange, græd sig selv i søvn hver aften. Og hendes mor var ligeglad, når hun en sjælden gang var hjemme. Hun var den mindste af 4, man lagde sjældent mærke til hende. Stefan drak, og havde han mulighed for det, fik hun en lussing eller 2. Men kun når mor ikke så det, så du kunne finde hende på blokkens legeplads, sønder knus på en gyng. Og når du lyttede godt efter, kunne du høre hende synge. En privatfest, en fucked up en af slagsen. Forvirret, fortvivlet, kunne aldrig finde takten. Men hun følte sig ganske lykkelig, når hun var fuld. Hun endte som altid at drikke sig selv omkuld, bedøvet af booze, halvnøgen i en seng. Og en dreng ved siden af hende, fordi døren stod på klem. Hun var så træt, at hun ikke magtede at gøre modstand. Lukkede bare øjnene og tænkte på noget andet. Tænkte på sin drøm om at blive sanger i et band, om at være på forsiden af bladet og have masser af fans. Men efteråret kom, hun blev gravid, hun var ligeglad. Folk pegede fingre af hende og råbte af hende på gaden. Og ensomme mænd besøgte hende, flere og flere. Hun skulle have råd til sprutstoffer, babytøj og blæer. Men man tog barnet fra hende, og hun tænkte, der bare helvede begyndte. Og man kunne høre hende synge.